Var det der, du blev ramt, eller hvad? Det blev ramt igen. Du kan godt lide at pille nogle steder, hva'? Ja. Jeg holder den bare. Jeg holder den også bare. Ja. Det du sigter jeg for det. Hurtigt folk. Du kan jo ikke engang ramme med dit eget våben. Hvis I skal løbe den vej, så skal I løbe hurtigt, fordi de har ret hurtigt skud på jer. Det er næsten kun dig, der kan pille ham. Løjse. Skal de se ond ud. Kan du se en, eller hvad? Ja. Hvor står han? Bag containeren. Og der. Jeg får at rykke op til bilen her. Hvor? Ja. De løber væk fra spawn 1. Der er stadig en bag containeren. Er de døde dem over containeren der? Så en på højre side. Du er ramt. Og 2. Nej, det er vores, det er vores, det er vores. Jeg lader ikke, bare lige for at være sikker. De er ikke glade, de to der. Ej, det er også irriterende at stå og blive skudt på. Er du død? Okay. Jeg skal bruge en medic. Ja, jeg lader. Hvad for en? Den store?
sidste mag. Godt spillet. For helvede, mand. Nej, det er sgu fint. Det er svært i sådan nogle situationer der. Men I var også tre, så en af jer måtte have ramt mig. Hvad fanden er det der for et aim, du har? Du rammer mig lige kinden, mand. For helvede, lille ven. Godt spillet. Fuck, det var et fedt game, det der. Jeg blev ude på vejen, og så sneg jeg mig stille og roligt op. Nice. Så jeg fik 8 eller sådan noget. Hvad? Kom helt vejen ud på paintball. Jeg følte jer langs paintball bare på vejen. Der røg fandme også 5 max, det er meget godt.